min far tit sagt til mig, især også når jeg nu er kommet ind i den her modelbranche, at han det råd, han vil give mig, at jeg ikke ender op som ham, da han var på min alder. Du skal ikke ende som din far, mand. Okay. Du må ikke peak. Du må ikke peak, når du er 19. Nej. Du skal peak, når du er 40. Ja. Skal du være læge, skal du være gynækolog. Og jeg kommer ikke til at ende som ham, fordi vi er ikke ens. Hvordan var det så at være sammen med far, når han... Når han var på stoffer? Det er fuldstændig langt ud. Det har været vildt, at de er ikke ligesom alle andre. Og jeg kan også se, når jeg kigger på mine venners forældre, at de har heller ikke, de har ikke haft en, der er ikke nogen, der har haft en ungdom som dem. Og sin mand, hvordan har du det med stoffer? Ja, jeg tror, jeg har et andet forhold til det, end I har. Ja, altså, jeg har ikke lige siden gå ud og finde masse stoffer af. De lidt mere negative ting, jeg ikke kan tage med fra min far, er tilgang til fester. Nogle gange så må man gerne slappe lidt af, og ikke bare tage ud, bare fordi man kan. Nu træder jeg ind på min fars territorie. Jeg har det egentlig rigtig fedt med det, og jeg føler, at det er ligesom mit territorie, som det er hans. Tanken om at skulle være model, altså, det var slet ikke det, jeg ville. Nu er jeg også snart i en alder, hvor jeg skal tænke på at tjene nogle penge og ligesom selv kunne leve af min egen indkomst. Og så tror jeg ikke, model det er helt dårligt. Du kan godt huske, at jeg var ude at skyde det der. Jo, men det der første shoot, jo. Ja. Ja, det der kom på bladet. Er det kommet nu? Ja. Kan vi ikke se det? Ja. Er du klar? Ja, er det nu? Wow, hurtig. Ej, hvor du ligger. Ja, det er sgu nogle gode billeder. Jeg kan godt blive stresset over, at hverken min mor eller far har fast job. Jeg har tænkt, at de skulle tage sig sammen og få et fast indkomst. Nej. Jeg elsker det her billede. Jeg elsker. Det skulle være fedt fæse. Tak, lige meget. Det betyder rigtig meget for mig, at jeg kan dele at være model med min far. Jeg synes, det er vildt fedt, at min far kan begynde at hjælpe mig og give mig en masse god råd, fordi at det har han ikke kunne på så mange andre punkter i mit liv. Altså, 5-3 til. Fuck. Jeg har sindssygt meget dårlig samvittighed. Ja, så det er vildt at opleve, og der er ikke nogen fingerpegning, der er ikke nogen skylder. Hvis der er nogen skylder, så er det jo så ens egen skyld, ikke? Så genialt er livet et eller andet sted. Altså det der med, at du ikke har styr på livet, ikke? At du ikke føler, at du er fattig rettet. Jeg kunne ikke stå inden for at være far på den måde der. Fuck! Jeg kunne bare huske, at jeg taklede det på den måde, at jeg gik bare ind og spillede, ikke? Sat mig ind i min egen verden. Gik bare ind og spillede den af? Ej, det var jeg sgu ikke gammel nok til, men spiller computerspil. Og så tog jeg også tit hen til Amager, jo. Ja, der var hen i flokken der. Ja, fordi jeg det var godt. Var irriteret på dig og eksen. Ja. Hvor mange år var det egentlig? Det var 8 år. Var det 8? Tror jeg. 8-7 år eller sådan noget. Men jeg er sgu glad for, at du kom ud på den anden side, Basse. Altså, jeg er glad for, at du kom ud på den anden side. Selvfølgelig. Altså, du bliver sådan en sød, glad, okay, good looking. Ja. Fint, selvfølgelig. Altså, du kom ud. Tænk, hvis du har sådan en lille skade ting, der er sådan en. Der er helt, helt fucked. Det er helt fucked. Eller? Det er ikke. Min fars måde at opdrage mig på er meget anderledes i forhold til, hvordan andre forældre opdrager deres børn på. Jeg er blevet opdraget uden filter. Min far har ikke skærmet mig for super mange ting. På mange punkter har det været super fedt at vokse op med en far, som altid har haft en masse energi og også godt kunne lide at feste. Men det har også været super irriterende nogle gange. Jeg er 17 år, jeg skal op i 3.G. Og det her model noget, det er allerede begyndt at kigge ret meget ind. Og der er selvfølgelig altid nogle fristelser og fester. Jeg kan rigtig godt lide at feste, men jeg har også en selvkontrol. Så jeg håber for min egen skyld, at det ikke kommer til at tage overhånd på nogen måde.